It's time. Endelig en update, som ikke fjerner alt data. Og i den update er det de ja. I kan måske gætte det. Ja, okay. Reggie Rock, Reggie Steel og Reggie Gigas. Ja. Jeg har skiftet skin og navn. Yay! Så i dag skal vi goddammit fange ting og putte den i vores goddammit sjæleslot. Og i dag skal jeg fange Magikarps, fordi det er jo nok det eneste, jeg fanger. Stadigvæk fanger vi kun Magikarps. Trist. Jeg har virkelig et trist liv. Jeg burde virkelig fange stærkere Pokémon, men igen, min Pokémon er ikke så stærk. Og min starter Pokémon, den er kun level 11. Og det er episode 3. Ja, glemte at sige velkommen tilbage til Pokémon Ækler. Hvis I ikke kender reglerne, så for fanden da, hvorfor er I her? Se de andre episoder der. Nu har jeg bare brug for at høre det gyldne skrig af Magikarp. Ja, Magikarp. Er I her, Magikarp? Hey, Magikarp, er I hernede? Nå? Ved I hvad, hvis jeg ikke er her, så bliver det værst for jer selv. Nej. Så er det godt, jeg er hurtig. Slip væk fra far. Og hvis jeg ikke havde slippet væk der, så var jeg død. Dag 1. Sad ikke Magikarp. Dag 2. Sad ikke Magikarp. Oh my god. Magikarp. Jeg har fundet ud af det. Det er en challenge Pokémon i spillet. Hvor er I, Magikarps? I feel so sad. Magi. Hvad er det, der går på vandet? Jeg kan ikke se noget. Det er mørkt hernede. Der er ikke engang nogen hernede. Her lagde John Cena, er du her? Han er væk. Jeg vidste. Det betyder, at andre Pokémon begynder at forsvinde. Det ville jeg til ham. Givet mine Pokémon ikke vil bare forsvinde sådan. Wooper. Kan jeg fange... Sådan der, Wooper. Tackle. It doesn't affect Mariehøne. Det perfekte navn til Mariehøne. Oh yes. Back. Pokeballs. Great ball. Godt hier, Brute. Hooka buka. Yay, en Wooper. Yay. Wooper. Ved du hvad, du skal med tilbage og blive lavet om til en legendary Pokémon. Okay. Det regner altid. Indtil det regn. Hvorfor kan jeg ikke bare være alene? Sådan der. Jeg er nemlig Gud, jeg kan... Hvorfor smider jeg ikke alle Magikarpsene ud? Her og min Torchic og min Swiner. Sådan der. Og så...
vent. Min Uber skal også lige smides ud, og så står jeg på GIF. Var den ikke level 12? Jo. Jeg glemmer hele tiden. Random. Level. Hvad er det nu? 12? Er det ikke det? Jo, 12. Hunter! Perfekt. Så kan vi... Tyk. Nej. Skal vi lige se, hvordan de der legendaries ser ud? Er det? Jeg kan lige gøre noget, sådan at vi kan blive rige Pokémoner. Hvad er det? Jeg snyder! Jeg snyder! Jeg ved ikke, hvor den er indenunder. Jeg kan meget den er her indenunder. Uanset hvad. Det her, det er ikke hacks, jeg bare dem. Du kan ikke skaffe den normalt i spillet. Prøv lige at se her. Der er ikke en aber længere. Det er en Regigas. Vent, jeg er dårlig til at skrive det. Regigas. Er det ikke det? Det er shiny. Stone, gold, bronze, silver, red boss, green boss, blue boss, yellow boss. Original. Small, ordinary, huge, giant, enormous. Label. Wow. What an amazing Pokemon. Wow. Okay, lad os lige se. Regis. Og det er så alle de form til Regis her. Jeg tror lige jeg har skippet alting. Original. Small, ordinary, huge, giant, enormous, ginormous. LOL. Jeg tror lige, jeg bugger mit spil. Wow. LOL. Wow, what an amazing Pokemon. Og så ser vi lige en Regirock. Og det her, det er shiny. Oh my god, shiny. Den ser nice ud. Sådan mere. Yep. Label. Wood. So. Small. Og det her, det er så... Hvad er det? Ingen har vi ikke her. Er det ikke Regigas? Men hvem er der nu? Hvor står jeg? GIF. Hvad er det? Registeel! Selvfølgelig! Jeg vidste det godt. Del. Update. Det er Registeel. Det er den shiny. Der er sådan sten, guld, bronze, silver, red boss, green boss, blue boss, yellow boss, original, huge, giant, enormous, ginormous, so shiny. Ja. Det var magisk Pokémon, ja. Ja, skriv ned i kommentarerne, om jeg ligner en Lego-mand. For det siger nogle af mine venner, jeg gør. Hvilket gør mig trist. Rigtig trist. Ja, så. En træner! Perfekt til at træne min giftige giraf. Maggie! Come on! Dø! Muhahaha! Jeg fik masser af Pokédollars Pursuit. Screech. Okay, jeg tror det her bliver mere en træning i besøden mod mine Pokémoner. Hej,
ikke til nogen Pokémon, der kan udvikle sig, som er spændende at udvikle sig. Jeg har selvfølgelig en Haunter, men jeg kan ikke trade med nogen. Eller kan jeg? Nej, jeg kan ikke. Det er ikke en server. Ja, det passer. Trist. Er der ikke nogen Pokémon, jeg kan battle? Er jeg for bange? Jeg tror ikke, at alle Pokémon er bange. Prøv lad os se, der spawnede en random Pokémon. Holy toad, hvor er du henne? Wow. Shit, luck. Ej, lad os lige se, om vi kan få en nice shiny, bare ved at slå så random shiny. Om en night shiny. Vent. Den er ikke shiny. Eller ikke noget water shiny. Nice slash. Nice. Men vi må ikke battle dem. Sådan nok. Ekans. Er det tid til at blive rolloutet? Au. Jeg er paralyzed. Det er meget farligt nu. Vi lever i en farlig verden. Og nu kan jeg ikke finde hjem. Jo, den vej. Perfekt. I hate you. Card. Det er trist. Grunden til at jeg kaldte den her Magikarp her I hate you. Det er fordi jeg kom til at dræbe en engang. Det var meget trist. Og nu er det bare en fisk. Nå ja. Det er en normal Magikarp også. I cry every time. Drowsy. Du er tilbage, Dr. John Cena! Let me just see those Pokémon for you. Drowsy. Bare tage ekstra små. Eller gør jeg? Nej, det gør jeg ikke. Eller gør jeg? Nej. Det var level 22. Eller hvad? Selvfølgelig var den det. John Cena er tilbage, men det er her ikke. Ja. Det var måske en meget kort episode. Der skete heller ikke så meget i den. Det gør lidt trist. Vent. Vi er ikke færdige nu. Vi skal lige dræbe den. Vi skal lige fange den, okay? Back Pokémon. Ultraball! Og jeg kan sætte Ultraball på den, fordi jeg ikke engang skrevet den ned endnu. 6 fangers bliver sur. Oh my god! Det er min Pokémon, eller hvad? Giver den ultra en? Du er sgu i level 4! Hvad er der med dig? Ja. Den var sendt til min computer. Sendt til min computer. Der var noget, der er bedre til at erstatte guldsmed. Hvilket jeg skal ikke fange level Pokémon nogensinde igen. Pokémon. Yeah. Lego. Nej. Navn. Random. Shiny! Nej. Den må vi ikke bruge. Random. Level 4. Holy whack. Ja. Vi må ende den her episode her, så måske en lidt kort, men lige meget. I don't care.